Ja, men velkommen til. Jeg har lovet at tale lidt om katolsk ungdomsteologi og også lidt omkring denne her postsynodale skrivelse, som Pave Frans kom med her efter ungdomssynoden og det arbejde, der blev lavet der. Jeg har en baggrund tidligere som ungdomspræst, og så har jeg sådan akademisk også beskæftiget mig en del med børne- og ungdomsteologi, afsluttet min doktorafhandling her sidste år. Og en lille kort historisk introduktion til ungdomsarbejde, specielt i hvad det er, europæisk sammenhæng. Vi har i det sidste århundrede, det 20. århundrede, været rigtig meget præget af, at vi har haft en ungdomspastoral, som var sådan en kom-til-os-kirke. Det vil sige, at vi forventede, at de unge kom til os, at de havde en katolsk dannelse og opdragelse i familien, og rigtig mange af dem jo, specielt når man kommer til udlandet, var jo også opvokset i sådan en katolsk enklave, hvor det var, man var i katolsk skole, og man havde katolsk sport, og alting ligesom var deromkring. Og det vil sige, meget af det, der har været, når man har skulle beskæftige sig med børn og unge, der er handler om at skulle give dem en lille smule ekstra uddannelse og noget viden, typisk sådan i kristen dannelse, i religionspædagogik eller i sakramental forberedelse. Men det har ændret sig rigtig meget, rigtig meget. Jeg taler også ofte med forældre, som kan være sådan gode, stabile, trofaste katolikker, som kan være rigtig frustreret over at tænke, hvad har vi gjort forkert? Vores børn kommer ikke i kirken mere. Og det er jo simpelthen ikke så meget, fordi de har gjort så meget forkert, men det er simpelthen, der sker nogle kulturelle og samfundsmæssige skift, specielt i de sidste århundrede. Og hvis jeg skal sige et eller andet måske kritisk, så har kirken været utrolig dårlig på til at svare på disse kulturelle skift og udfordringer, der har været. Og det mærker man specielt i folks deltagelse. Det gælder jo ikke kun de unge, men det gælder i høj grad også de unge. Det vil sige, helt centralt, når man taler børn og unge i katolsk sammenhæng, så den sidste århundrede, så har det været religionspædagogikken, altså den her kristne dannelse og uddannelse. Det har været gennem skolerne, på en måde. Det har været religionsundervisning i menighederne osv., og det har været gennem forskellige bøger, eller hvad man nu har udgivet. Så nogle af de udfordringer, som vi har i det 21. århundrede, det er, at vi skal blive meget mere evangeliserende, vi skal blive meget mere end gå ud i kirke, og som man siger, så er det meget lidt, hvad kan man sige, det er efterhånden en floskel, vi skal gå ud og møde folk, hvor de er, og det er stadigvæk sandt, men at vi skal være en kirke, der går ud og er opsøgende os, som Kristus var i sin tid. Et af de store skift, som der er sket, og som kirken er rigtig svært ved at svare på, det er, at autoritet er ikke længere vigtigt, men autenticitet er rigtig, rigtig vigtigt. Det er ikke nok, at kirken siger, sådan er det, fordi sådan har vi lært, og det er traditionen. Og sådan står det i Bibelen, det hjælper ikke særlig meget. Det hjælper til en meget lille gruppe, som er glade for det, men den lille gruppe. Den store gruppe, der betyder det ikke noget som helst. Hvis det ikke er autentisk, hvis det ikke føles rigtigt, hvis det ikke er noget, som også svinger med mit liv, hvis jeg ikke, når jeg kommer i en kirke i sammenhængen, også får svar på nogle af de spørgsmål, som jeg stiller, også eksistentiel karakter, så giver det ingen mening, og så vil man efterhånden forsvinde ud. Men de unge har stadigvæk, og måske specielt nu også, fordi kulturen er blevet så kompleks, der er så mange ting, man skal forholde sig til, og der er blevet så meget, hvad kan man sige, frihed, ikke? Der er meget valg på første hylde, der er meget socialt skift. Hvis min far er tømmer, så er det ikke nødvendigt, at jeg bliver tømmer, det kan godt være, at jeg bliver statsminister eller noget helt andet. Og det gør, at det er selvfølgelig svært at navigere i. Så det vil sige, at unge har, alle i samfundet har, stadig rigtig meget behov for de her navigationer. Det er jo en af de ting, som vi i høj grad som kirke kan byde ind med, hvis det er, at vi taler det rigtige sprog. Og det, som er vigtigt også, når vi taler om unge, ting, som opstår i de sidste århundrede, det er jo særligt det her, det som kendetegner ungdomskultur. Der er unge, det er jo ikke noget nyt. Det har der været altid. Selv Aristoteles, eller nej, Sokrates, tror jeg, han brokker sig over for, hvad er det der, 40.000 år siden, at de unge gider andet end at hænge ud og ikke lave noget på det. Så det er der sådan set ikke noget nyt. Og det, at der er unge og teenage, er der ikke noget nyt. Man taler ind imellem, at teenage-fænomen er som social konstruktion, men det er ikke helt enig. Det er ikke så super. Det, der til gengæld er, og nu kommer Martin lige nu med, lyder det til. Gjorde du det? Hej. Ja. Hej, ja. Ja. Okay. Men vi kan høre, hvad du siger, så ellers kan du slutte mikrofonen fra, hvis det er. Yes, det gør jeg.
Så et af de skift, der er, at der opstår en særlig kultur omkring unge og teenage. Og det opstår specielt sådan i mellemkrigsårene lige efter 2. verdenskrig. Og det gør det primært fordi, at industrialiseringen holder op, og man begynder at få børnene ud fra fabrikkerne. Man vil ikke have dem på fabrikkerne længere, men det er vigtigt, at de bliver uddannet, og det vil sige, at de pludselig får de noget fritid. Og hvad gør unge, når de har fri? De hænger ud og laver ballade. Og det vil sige, at rigtig meget af den ungdomskultur og teenagekultur, som er lavet, det er faktisk en måde, hvorpå man meget bevidst faktisk har forsøgt at passivisere mange af de her unge, som hang ud, og man ikke rigtig vidste, hvad det var. Det vil sige omkring tøj, omkring biografer, omkring hele den der ungdomskultur. Selvfølgelig er det meget selv med til at drive det, men det har simpelthen været en måde, hvorpå man har passiviseret. Så ungdomskulturen som sådan, ja, det er et nyt forholdsvis nyt fænomen her fra de sidste 100, men unge i det hele taget er meget er noget, der altid har været. Og derfor så, som jeg skriver her på den her, at der er så stor forskel på unge, fordi alle unge består af deres konkrete levede liv. Der er ikke sådan en eller anden arketypisk ung, som vi ligesom kan tænke på. Det her, det er sådan den klassiske unge, som vi kan forholde os til, men alle er fuldstændig forskellige, lige så vel som vi også er som voksne. Og derfor så er det også, hvor vi også kommer væk fra at have sådan en lidt sådan en one size fits all måde at tænke på børn og unge, når det er, at vi også tænker på, hvordan vi skal forholde os til dem som kirke. Der er ikke én type for uddannelse eller ungdomsarbejde, som er den korrekte. Det var lige nogle meget korte rids omkring nogle af de ting, der sker de sidste 100 omkring, som er relevante for os, når vi taler ungdomsarbejde i katolsk kirke. Men også inden for den katolske kirke, så har der været et øget fokus på unge og på ungdomsarbejde. Og det har det været ved, at der var mange af de her forskellige typisk græsrods ungdomsorganisationer, som er blevet nedorganiseret. Der er mange bispedømmer, der har fået kontorer, som arbejder primært med ungdomspastorat. Og så har vi jo ganske særligt Johannes Paul II, som blev kaldt de unges pave, som jo var meget glad for unge og meget gerne talte til unge, og derfor også startede hele verdensungdomsdagen. Så der har været et fokus, men skal man tage de kritiske briller på, så må man også sige, at på trods af, at vi har haft ungdommens pave, så har det ikke gjort nogen som helst forskel på den måde, hvordan vi arbejder med unge op igennem det sidste århundrede. Der er stort set ingen forskel. Og det kan jeg også se, nu har jeg jo selv opvokset også i DMK i sin tid, og været utroligt glad for det, jeg deler jer her, da jeg har været ungdomspræst, men i bund og grund, måden vi arbejder på, er der ikke stor forskel på, da jeg er vokset op i 70'erne og 80'erne, i forhold til, hvordan man gør det i dag. Det er nogle af de samme strukturer, også selvom at sproget kan være en lille smule anderledes. Og det er nok nogle af de helt store udfordringer, som vi står overfor i forhold til børn og ungdomsarbejde i kirken. Det var en kort introduktion, så vil jeg fortælle en lille smule omkring min egen forskning. Det bliver så en lille smule hurtigt. Og det bliver jo selvfølgelig kun lige nogle toppen af nogle bølgeskuld, jeg vil kunne berøre. Fordi som sagt, så sluttede jeg min doktorhandling sidste år og skrev om ungdommens teologiske antropologi, altså et forsøg på at sige, hvad er det unge, hvad er ungdom for en størrelse, når vi kigger på det sådan rent teologisk. Så jeg har beskæftiget mig specielt internationalt med noget ungdomsarbejde, forskning, kristen ungdomsarbejde noget tid. Og det, der er grundlæggende for, at altid, når vi beskæftiger os med unge, når vi har en form for ungdomsarbejde eller en indsats over for unge, så bagved det, der ligger et ungdomssyn, en måde, hvorpå vi forstår unge. Og mit spørgsmål har derfor været, hvorvidt dette ungdomssyn er teologisk funderet, baseret i det, som Gud åbenbarer om, hvad mennesket er, eller det er baseret på alle mulige andre ting. Og meget ofte er det baseret på alle mulige andre ting. Så det grundlæggende spørgsmål er, hvad er et ungt menneske, eller endnu mere skarpt, kan man sige, svært, hvad er formålet med ungdommen? Stort spørgsmål. Det finder vi ikke lige svaret på i dag, men det er nogle af de ting, som jeg har beskæftiget mig lidt med. Specielt inden for sådan kristen ungdomsarbejdsforskning, ligger typisk inde i den del af teologien, som hedder praktisk teologi. Og der bruger man meget, meget typisk socialvidenskab til, som udgangspunkt. Det vil sige, at man laver en empirisk undersøgelse, siger, hvor er de unge, hvad sker der i kulturen, hvem kommer ikke osv., og reflekterer over det. Og det er en rigtig effektiv måde at gøre det på, en god måde at gøre det på, og vigtigt. Men mit grundlæggende spørgsmål, noget af det forskning, jeg har lavet, det har været, jamen det syn, som ligger bag den måde, hvorpå vi laver praktisk teologi inden for ungdomsarbejde,
kommer det et ungdomssyn fra socialvidenskaben, eller kommer den fra teologien? Så det er sådan de store. Så derfor har jeg forsøger i mit arbejde at lave det, der hedder, jeg kalder et teologisk beriget ungdomssyn. Og det er sker inden for teologisk antropologi. Den teologiske antropologi er den gren af teologien, som spørger, hvad er mennesket for en størrelse? Og derfor så er mit spørgsmål jo så netop, hvad er formålet med ungdom? Hvad er unge for en størrelse? Og når vi taler klassisk teologisk antropologi, så har vi nogle udfordringer. Fordi rigtig meget klassisk teologisk antropologi tager udgangspunkt i skabelsen, det er det mest logiske, men de tager udgangspunkt i beretninger om skabelsen, typisk fra første Mosebog. Og hvor mange unge og børn er det, der er i paradis? Ikke nogen. Og det vil sige, at det er rigtig svært ud fra klassisk teologisk antropologi at forklare, hvad er ungdommen så for en størrelse? Hvad betyder det der med, at vi er skabt perfekte, men at vi alligevel udvikler os? At vi hele tiden er en udvikling, og det er specielt typisk udvikling, er jo meget, meget tydeligt hos børn og hos unge, at fordi de ikke er helt mennesker endnu, det giver jo ikke mening, men det kan hurtigt blive en teologisk forkerte konklusion. Så der er nogle udfordringer i det, og der er flere andre. Så det, den teologiske antropologi, som jeg har brugt, er en amerikansk professor, der hedder Dennis Kelsey, som tager udgangspunkt specielt i visdomslitteraturen, ganske særlig Jobs bog, som har en lidt mere nuanceret måde at fortælle noget om skabelsen på. Det vil jeg ikke komme så meget ind på, men det bliver meget kompliceret. Når det er, vi skal spørge selv, hvad er mennesket for en størrelse? Eller i næste skridt spørge, hvad er unge for en størrelse? Så er det ikke nok at spørge om, hvad. Vi bliver også nødt til at spørge, hvem og hvordan, og til dels hvorfra. Når vi spørger, hvad er et menneske, så handler det om, hvad er det for noget, som binder os alle sammen sammen i fællesskab som mennesker? Hvad er fælles for os alle sammen? Menneske som art. Det er, som vi alle sammen kan sige. Men det er ikke nok at sige, hvad det er, vi binder sammen, fordi menneske består aldrig som sådan et absolut, men altid i virkeligheden. De eneste mennesker, der findes, det er de mennesker, der lever. Så vi bliver nødt til at spørge, hvem er mennesket så? Altså, hvem er det enkelte menneske? Hvad er det for en identitet, vi har? Det vil sige, det er det mere personlige aspekt af det. Og det tredje aspekt, vi skal spørge om, det er, hvordan burde det, hvordan bør mennesket være? Det er, at mennesket ikke bare som puff, plantet ned, men vi har også en retning. Og det er ikke så meget spørgsmål om moral. Moral er en konsekvens af det, men det er, at der er et formål. Ikke? Det er ikke bare tilfældigheder. Så det her, det handler lidt om, hvad er vores orientering. Så de her tre spørgsmål skal man altid besvare i teologisk antropologi og mange andre forskningsområder. Hvad, hvem, hvordan? Det fjerde spørgsmål, man kan, det er også vigtigt, det er, hvor spørger vi fra? Fordi det har lidt at gøre med, hvor er det, vi selv kigger fra, og hvad er det for en normativitet, som vi selv kommer med? Hvorfor spørger vi, og hvad er vores formål egentlig? Som skabte, og det er det helt grundlæggende, det grundlæggende forhold, som skabte, der bliver det menneskens identitet formet ud fra skabelsen. Ikke? Og at jeg er, det er mit grundvilkår, kan man sige. Og det er klart, at allerede her, når vi taler socialvidenskab, der er socialvidenskaben stået af. Fordi der kan man jo ikke tro på en skabelse nødvendigvis. Det skal være noget, der kan måle så meget. Man kan sige, at vi er her, vi kan måle, hvordan vi ser det, men vi kan ikke sige, hvor kommer vi fra. Og det har man brug for teologien til at gøre. Så menneskelivet, når det er defineret ud fra skabens, er altså excentrisk. Vi har en excentrisk eksistens. Excentrisk betyder, at vores centrum ikke er i os selv, men ligger uden for os selv. Fordi vores centrum i sidste ende ligger i Gud. Det vil sige, at vi defineres med vores centrum i de måder, hvorpå Gud forholder sig til os. Den mest grundlæggende måde, Gud forholder sig til os på, er selvfølgelig, at vi bliver skabt. Og det kunne være fint. Han kunne være stoppet der, Gud, og sagt, det er godt, det er, han ser, det er meget godt, når han skaber mennesket. Men Gud forholder sig mere. Han indbyder os og drager os ind i evigheden til et fællesskab også med ham. Og så når vi ind i manden far vil og har brug for frelse, ja, så forliger han sig også med os. Så det er de tre grundvilkår, hvorpå Gud forholder sig til os. De tre typer for relationer, som er med til at definere og fortælle noget om, hvad, hvem og hvordan vi skal være som mennesker. Det er tre forskellige områder inden for teologien. Det er skabelsteologien, der taler om skabelsen, eskatologien, der taler om at blive draget eskatologisk, og så soteologien, som taler om frelsen. Så det vil sige,
For at forstå, hvem vi er som mennesker, skal vi altså kigge på disse tre måder, som Gud forholder sig til os på, gennem at skabe, frelse og drage os ind til evigheden, og så derigennem finde ud af, hvem, hvad og hvordan vi er som mennesker. Og derfor må vi så også bruge de samme tre forhold til at prøve at forstå, jamen, hvad er ungdommen så for noget? Det er noget af det, som jeg har forsøgt at gøre. Det var en lille introduktion til studiet. Men der er lige et par punkter endnu. Og det er, fordi vi er excentriske. Vi ikke har vores centrum i os selv, men er i sidste ende bliver defineret af Guds måde at forholde sig på os, til os på, så eksisterer vi altid i to sammenhænge, i to kontekster. Vi eksisterer i den yderste kontekst, som er Gud selv, men vi eksisterer ikke kun i den yderste kontekst. Vi lever jo kun her og nu i en krop og så videre. Og så er der, vi er altid skabt ind i en masse forskellige umiddelbare kontekster. Det er vores. Det er den tid, vi er født i, det er den familie, vi er født i, den kultur, det sprog, og så videre og så videre. Og dem er der mange af. Det vil sige, at der er to vigtige elementer, som er vigtige at skelne mellem, der er med til at definere os. Og det er altså Gud, som gennem de tre måder, han forholder sig til os på, men så også den hverdag, som vi lever i. Ikke? Med alt, hvad det indebærer. Og den eneste måde, vi kan forstå, og også Gud, der forholder sig til os på, det forstår vi jo ikke som sådan en mystisk indblik. Nogle kan gøre lidt, men det gør vi ud fra det levede liv. Ikke? Hvordan læser vi Bibelen, det gør vi på dansk, hvis det er dansk, vi læser på, eller hvad det nu gør. Ikke? Det er altid noget meget konkret. Så menneskets identitet defineres i vores relation til Gud, men det forstås og formes kun gennem det levede liv. Så der er det her spil mellem Gud, og mellem de mange forskellige konkrete sammenhænge og den dagligdag, som jeg lever i. Og det er særligt vigtigt for at forstå også, hvad ungdommen er for noget, som vi forhåbentlig vil se lidt senere. Så vi kan spørge, hvad er ungdommen i lyset af skabelsen? Hvad er det, som Gud skaber? Gud skaber i sidste ende den levende menneskelige krop. Det er det, som vi er. Det er det menneskelige DNA, kan vi sige. Så hvad er så ungdommen? Ja, ungdommen er altså en periode i den levende menneskelige krop. Meget logisk. Så ungdom, vækst og modning er altså en del af den måde, hvorpå Gud skaber os. Så Gud skaber os ikke bare ved at, sådan, i begyndelsen, og så sætter han os ligesom i gang, og så efterlader han os. Nej, Gud fortsætter faktisk med at være vores skaber. Gud er stadigvæk min skaber, selvom jeg allerede er levende og kan leve ved min egen krop, og ved at spise og trække vejret. Men når jeg kan spise og trække vejret, så er der også kontakt til det, som Gud har givet mig. Så det vil sige, ungdom, vækst og modning er altså en del af den her proces, igennem hvilken Gud skaber os, igennem hvilken vi vokser og udvikler os. Når jeg taler om vækst og modning, så er det ganske tydeligt, specielt hos børn og unge. Men det gælder ikke kun børn og unge. Som gamle udvikler vi os også, ændrer vi os også, vi får mere erfaring osv. Der er nogle ting, der ikke fungerer så godt, når vi bliver ældre, men det er så en anden diskussion. Så forandring er altså et udtryk for Guds dynamiske måde at skabe på. Det vil sige, at det er ikke sådan, at Gud skaber Adam og Eva perfekt, og derved alt, hvad der sker derefter, det er et fald. Det er sådan, fordi så ser vi alting i et billede i lyset af synden. Det er det, der er formålet med at forklare først Mose på, men det er rigtig svært at forstå menneskets kompleksitet, når det er den måde, man opfatter det på. Så derfor er ungdommen altså et mål i sig selv og ikke i funktion med noget andet. Hvis ungdom er en del af det levede menneskelige liv, så er ungdom en funktion i sig selv. Har sine nådegaver, har sine udfordringer, lige så vel som man har, når man har barn, når man er ældre osv. osv. Og at det ikke er i funktion med noget andet. Det er vi nemlig så vant til, specielt i samfundet, specielt i vores vestlige, materialistiske, kommercielle samfund, det er, at vi får hele tiden at vide, at vi skal vokse op, at vi skal uddanne os, vi skal helst gøre det hurtigt, så vi kan få et godt arbejde, så vi kan tjene nogle penge, så vi kan betale noget skat til, når de andre skal på pension, og så fremdeles, for at sige det, som det er selv. Og den mentalitet møder vi desværre rigtig meget også i kirken. Det er så ofte, jeg hører, når jeg taler med præster rundt omkring. Jeg skal heller ikke undsige mig selv, for også at have sagt det imellem. At man er bekymret for, at de unge ikke kommer mere i kirken. Og bekymringen er faktisk ikke primært på grund af de unge. Men bekymringen er, hvis de ikke kommer,
hvem skal så overtage sædet efter mig, når jeg ikke er mere? Og det vil sige, de unge på en eller anden måde, den der bekymring for de unge, bliver mere brugt på en instrumentaliseret måde for at sikre kirkens fremtid. Og det er ikke svarer ikke overens med den måde, hvor Gud skaber. Så at vurdere unge ud fra deres potentiale, altså hvordan de kan blive, både i uddannelsessystemet osv. osv., det er altså en forvejning af den måde, hvorpå Gud skaber os. Hvor ungdommen har, og hver tid har, hver kontekst har sin egen nådegave. Det betyder ikke, at man skal være ligeglad, at man ikke skal forberede sig. Det er bare at sige, at meningen med ungdom kommer ikke fra, hvad det potentielt kan blive. Meningen med ungdom kommer fra at være unge, og uddannelse og forberedelse er en del af selve ungdommen. Men det er ikke det, der definerer. Så hvem er så de unge i lys af skabelsen? Nu har vi lige talt om hvad? Hvem er de unge? Alle, når vi skal spørge på hvem spørgsmålet i teologisk antropologi, så siger man, at mennesket er uerstattelige personlige identiteter. Og det kan man holde helt foredrag om, hvad det betyder. For det er, at vi er unikke. Ikke? I vores forhold til Gud, hvem vi er med vores krop, vores kultur osv. osv. Så når det er, vi så følger Irenæus, der siger Gloria Dei Homo Vivens, altså at Guds herlighed er det levende menneske, så er det som skabninger, at hvert menneske er altså skabt perfekt, fordi Gud er perfekt, og bliver derved så også udtryk for Guds herlighed. Så hvordan er det, at unge kan herliggøre Gud? Det er ikke ved at forberede sig på at blive gode voksne katolikker, det er faktisk på at være katolske unge, eller unge, lige så vel som det. Og så for os, når vi er ældre, vores formål er ikke, at vi skal være unge, vi skal være den alder, vi nu har, og så videre. Så hver ung er altså unik og perfekt netop som et ung. Igen, så holder jeg meget fast til den her med, at ungdom har en værdi i sig selv. Så de umiddelbare kontekster, altså den dagligdag, som hver enkelt ung lever i, kultur osv. osv., er altså ikke blot med til at forstå, men også til at forme den enkelte unge. Jeg er dansk, jeg taler dansk, jeg tænker for det meste på dansk, og det er med til at forme den jeg er, og den måde, jeg kan udtrykke mig selv på. Men det er klart, i sidste ende, så min identitet kommer ikke af, at jeg er født i Danmark, det kommer af, at jeg er skabt i Gud, af Gud, at jeg bliver frelst og så videre. Så derfor også sådan et one size fits all ungdomsarbejde, altså en forvrængning af den måde, hvorpå Gud forholder sig til os som skabning. Vi bliver simpelthen nødt til at være mere nuanceret, fordi mennesket er nuanceret, det er sådan, vi er skabt. Tredje spørgsmål. Hvordan bør unge så være i lyset af skabningen? Hvordan skal menneske være i lyset af, at vi er skabt? Hvilken retning er det, vi har? Formålet med skabelsen er ikke andet end mennesket selv. Gud skaber ikke, fordi vi skal frelses i evighed. Gud skaber for at give os liv. Døden er man siger selvfølgelig også en konsekvens af synden, men vi behøver faktisk ikke forklare den på den måde. Døden er en begrænsning, og det viser, at det liv, som vi er skabt, det er et begrænset liv. Det er ikke et liv uden begrænsninger. Det er nødvendigt, vi trækker vejret, det er nødvendigt, vi spiser, det er nødvendigt, vi har menneskelige relationer osv. osv. Vi er afhængige af Gud. Gud er ikke bare placeret os, så må vi klare os selv. Så hvordan er det, vi kan så leve som skabninger? Det er nemlig en tiltro, en tillid til, en tro på, at Gud giver det, der er nødvendigt, for at jeg kan leve, så længe jeg nu skal leve. Og det er det, som vi kalder tro. Så hvordan bør unge så være på samme måde at leve i tro gennem at handle klogt? Gennem de relationer, som vi har. Så derfor så trives unge altså ved at handle i overensstemmelse med deres ungdom, og ikke så meget kun deres potentiale. Og samtidig, som jeg nævnte før, også vidner ungdommen så også om den her dynamiske måde, hvorpå Gud skaber os. Så det vil sige, i ungdommen forstår vi altså også noget om, hvordan Gud skaber. Så det betydning, ungdoms betydning er ikke kun i sig selv, men også i forhold til os andre. De unge har noget at lære os, også som voksne. Så derfor er det vigtigt, at vi lader de unge forme deres identitetsgudens udskabende relation, leve deres umiddelbare sammenhæng, og altså ikke det deres umiddelbare sammenhæng, som definerer, hvem det er. For eksempel ungdomskultur. At de skal leve i en ungdomskultur, det er hvad de betyder også, det er den måde, den sammenhæng, de er i, men det er klart, at det er ikke ungdomskultur, der definerer dem endeligt som mennesker. Eller så videre, så videre. Lige så vel. Jeg er ikke endeligt defineret ved at være dansk, selvom det er dansk. Det var den første relation, altså Gud, der
skaber os, og hvordan vi kan svare på. Så den anden relation er, at Gud indbyder os ind til fællesskab med ham i treenigheden, og vi bliver draget ind i eskatologien, som vi kalder. Man kan stille de samme spørgsmål, hvem, hvad og hvordan. Det bliver meget, meget langt, hvis jeg gør det, så nu gør jeg det meget kortere. Noget af det, der er kendetegnet ved unge, er jo som sagt det her hurtigt, det her skift. Ikke, men jeg er noget, jeg bliver noget andet, jeg former min identitet, jeg skiller mig fra min egen familie, skaber min egen familie osv. Så spørgsmålet er jo lidt, hvordan kan ungdommen så forstås i sin temporære natur, men stadig være signifikant for såvel de unge selv, men også for hele fællesskabet? Altså hvad betyder det her, at ungdommen er kun midlertidig? Det har jeg arbejdet lidt med at lave det på engelsk, som jeg kalder youthful tension of becoming. På dansk lyder det ikke så godt. Ungdommens spændende udvikling. Altså i ungdommen ligger det her med, at man er hele tiden på vej til at blive noget. Det er lige altid, men specielt i ungdommen, der er det meget, meget tydeligt. Og det kan også skabe mange frustrationer, det kan skabe angst hos nogle unge osv. Men det er en del af, hvad det betyder at være ung. Det betyder, at jeg er i en hurtig identitetsudvikling, for eksempel. Og der, hvor den her identitetsudvikling er jo ikke noget, der bare falder ned fra luften, men det gør det altid i fællesskab. Familien som det primære fællesskab, skole, samfund, sprog, kultur, alle de her ting, der er internet, hvad det er, alt muligt, hvad det er, venner. Så derfor er fællesskabet også rigtig vigtigt til, for at vi kan forstå, hvem vi er, hvad vi er, og hvordan vi skal være. Så derfor har ungdom altså igen et kald til at være unge, og ikke til at være potentielle voksne. Noget af det, som er kendetegnende ved unge, er deres passionerethed. Alle, der har haft teenagebørn, de kender godt det her med, men hvis jeg ikke går af på den her fest, så dør jeg. Eller jeg bruger ikke engang en mobiltelefon, nu har jeg ikke nogen venner mere. Det er lige et spørgsmål om liv og død. Det er kendetegnende ved unge, det kan man også tale om neuropsykologisk, at det er kendetegnende for unge, at tingene bliver lidt sort-hvide, fordi det er den måde, som ungdom er sat sammen på, også rent biologisk op i hovedet. Så passionerethed, sort-hvidt, at det er liv, spørgsmål, liv og død, er en af de ting, der kendetegner. Og noget af det, som er væsentligt for at være passioneret, det er også, at vi har håb. Kirkegaard særligt sætter håb og passion sammen. Og svaret på, hvad det betyder at leve i denne dragen til Gud, det er jo, at vi ikke kun lever i tro, det var i skabelse, men vi lever i håb. I håb om, at Gud opfylder det, han har lovet, nemlig at vi bliver draget ind i fællesskab med ham. Og derfor er der også det her element af håb og passionerhed i ungdommen, som gør nogle forskellige ting. Blandt andet, at ja, det ungdom er en særlig tid for at kunne leve et helligt liv. Måske en eller anden, så tænker vi, at unge de er rigtig dårlige til at leve helligt, det er fordi vi tænker, at hellighed er noget moral at gøre. Men det har jeg jo ikke nødvendigvis. Det kan man bare læse i Bibelen og se. Så er det ikke, fordi alle er hellige og nødvendige, specielt den moralske, hvis vi tænker på David eller andre, der har lavet. Så derfor er der sådan rent i måden i selve det, at være ungdommen som en tidsperiode, er særligt det, jeg kalder wired for holiness, altså særligt formet til at skulle kunne leve i hellighed. Og det kan vi også se, den måde, vi bliver dannet på som individer, som vores identitet, at det er typisk i ungdommen og i det unge voksenår, at vores identitet bliver formet. Det er der, vi finder en ægtefælle, det er der, vi finder vores arbejde, vores kamp osv. Præcis der er det ganske særligt tidspunkt også, at vi har en mulighed for at kunne leve et helligt liv. Mange af kirkens helgener havde allerede i deres unge år et kamp, og en særlig nådegave også til et særligt helligt liv at kunne høre Guds kamp der. Så derfor er det vigtigt, at unge altså bliver opfattet som subjekter for håbefulde og passionerede gudsgivet liv, og ikke som objekter for kirkelig betjening eller dannelse. Fordi det er sådan lidt, vi gør indimellem, det er, at vi tænker, at nu skal vi sørge for, at de unge bliver gode voksne katolikker. Vi skal gøre noget for dem. Ikke? Så er det os, der som fællesskab gør noget for de unge. Og det vi meget mere skal gøre, det er også det, som Christus Willig længere streg på, det er, at der er faktisk de unge, der kommer med noget, som vi har brug for som kirke. At der er også der en gensidighed. Den tredje relation, altså i forhold til, når det er, at vi er lidt på afveje, når vi synder os og frelser Gud os, det gør han ved at elske os, svaret på, ja, skabelsen var tro på
på eskatologien af håb, og det er ikke så underligt, at på frelsen er det så kærlighed, ikke? Tro, håb og kærlighed. Fordi Gud frelser os gennem at elske os, ved at dø og opstå. Så derfor den måde, hvorpå vi kan svare på Guds kærlighed, på Guds agape, det er ved at vinde, ved at elske tilbage igen på en dobbelt menneskelig måde. Kærlighed til Gud, det er taknemmelighed over for, hvad han giver, hans kærlighed osv. Det kommer til særligt udtryk i bøn. Her siger kontemplativ tilbedelse. Det er ikke sådan en kontemplativ klostertilbedelse eller eucharistisk tilbedelse, jeg tænker på. Men det er den der helt eksistentielle taknemmelighed over for, hvad de muligheder, jeg har, og det, som Gud giver mig. Så det er kærlighed til Gud, og den anden er kærlighed, som næsten, er det her en forfatter, som jeg følger, der understreger, at det er kærlighed til næsten. Hvis jeg siger til næsten, så er det en, der er anderledes end mig. Men som næsten, så er det fordi, vi begge to næste, vi deler vilkår. Og det er en rigtig væsentlig ting, at vi deler vilkår. Vi ved, at vi er alle sammen på samme vej. Vi kan have forskellige erfaringer, vi skal have forskellige muligheder, men de grundlæggende vilkår, der deler vi alle sammen med, at vi har brug for frelse og forvielse. Og når vi skal dele vilkår, og vi skal elske som næsten, så er det også vigtigt, at vi elsker. For at elske alle lige meget, så er det vigtigt, at vi differentierer og gør det på forskellige måder, alt efter folks behov. Meget klassisk katolsk socialt også. Så der er altså en vigtig balance mellem de her to former for kærlighed. Kærligheden til Gud og kærligheden som næsten. Så derfor i det kristne fællesskab, voksne fællesskab, den voksne kirke og så de unge, der er altså vigtigt, at der er en gensidighed. Der skal være en autenticitet, men også en gensidighed. Så det vil sige, at vi kan ikke have et ungdomsarbejde, som ikke har en indflydelse på kirken. Og det er nok en af de allerstørste udfordringer, vi står for nu. Det vil vi rigtig gerne have, at de unge kommer, og vi kan måske også godt lave nogle sjove ting, og nogle ting, som vi måske synes ikke hænger helt sammen for os selv, men at lade det på en indflydelse på os, der er det straks svært. Og vi kunne også se, for eksempel for en del år siden i bispedømmet, der opfordrede man rigtig mange unge til at stille op til menighedsrådene. Og det var der mange, der gjorde, og meget hurtigt så hoppede de fra igen, fordi de fandt ud af, at det var godt nok at sidde i menighedsrådene, de kunne ikke lov. Det gjorde ingen forskel, jo. Det var jo ligegyldigt. Ikke fordi det var det samme historie, der kørte, det var de samme, der sad bestemt. Det er meget generaliserende, men jeg tror, at vi alle sammen kender også den problemstilling, også fra vores eget liv. Ikke? Så derfor, det er sådan en af mine hovedpointer, det er, at det er vigtigt, at vi som det kristne fællesskab er kaldet til at reflektere over, hvad det er, Gud åbenbarer gennem ungdommens natur. Gennem de helt konkrete unge, som er i vores midte i vores kirke. Hvad er det, Gud vil sige til mig, ved de unge er der med deres erfaringer? Og ikke så meget, hvordan skal jeg sørge for, at de unge bliver sådan, som jeg synes, altså i bund og grund. Det er som altid fristen, at vi skaber vores medmennesker i vores billede, og ikke i Guds. For at konkretisere dig, har jeg lavet sådan fire ikke-eksklusive principper for ungdomsarbejde, bare for at lave det lidt mere konkret. Altså ungdomsarbejde skal være baseret på hver enkelts unge unikke måde af troen på, at Gud allerede er til stede i den unge. Så den unge er ikke en eller anden topskat, vi skal putte Gud i. Men Gud er allerede der og taler allerede, forholder sig allerede til hver enkelt menneske, også i unge. Ungdomsarbejde skal afspejle kærligheden som næsten, altså, og derfor er også de her dele vilkår, og man skal have den her balancering mellem kærlighed til Gud og kærlighed som næsten, som for eksempel udtryk mellem i ungdomskatolsk ungdomsarbejde, mellem liturgi og sociale relationer. Det var en lille smule om min forskning. Så vil jeg runde det sidste af med at fortælle en lille smule omkring ungdomssynoden og den skrivelse, som der kom med her. Bispesynoden i Rom var lidt særligt, fordi man lavede et stort arbejde til den, og indbød mange unge til også at deltage, både ved spørgeskemaer, men også ved formøder, lidt som man også gjorde til familiesynoden. Og det, der var særligt ved bispesynoden, var, at der faktisk også var inviteret nogle unge med. Så der var ikke kun biskopperne, der lidt som typisk sad og fortalte, hvad de tror, de unge er, men man faktisk havde nogle unge med, der kunne fortælle dem, hey, det her, det er faktisk sådan, vores liv hænger sammen. Og det har været meget givende også for biskopperne, når man spørger dem. Så de unge var altså en meget integreret del af arbejdet selv. Der er to hovedpunkter, som måske ikke direkte alle sammen er kommet til udtryk i først slutdokument, der kom efter, men også efter det dokument, som den postsynodale skrivede, som Pave Frans kom med. Og det er, at udgangspunktet er altid at lytte.
Hvor ofte er det ikke, når det er, vi taler om unge, at vi tænker, det vigtigste, det er, at vi tænker på, hvad er det, vi vil opnå? Hvad er det, vi gerne vil med de unge? Hvor vil vi gerne have dem hen? Nej, siger synoden, siger paven. Nej, det vigtigste er, at vi tier stille og lytter. Og vi lytter på en oprigtig måde. Og vi kan kun lytte, hvis vi er parat til, at nogen kan påvirke os. Og vi er oprigtige, ellers så lytter vi ikke. Så sker der ikke noget. Og den anden element, som vi finder, som er et katolsk teologisk begreb, som man bruger mere og mere og ser mere og mere i begrebet om synodalitet, som er baseret på, at vi tror på, at Gud er til stede i alle mennesker, og at vi alle har fået helligdommen, og derfor, at Gud også kan tale gennem alle, alt efter vores stand, alt efter vores erfaring, karisma osv. osv. Så det vil sige, det er at komme væk fra den der meget hierarkiske måde at tænke på. Det er jo blandt andet derfor, man inviterer de unge osv. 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 Så begrebet synodalitet fremgår ikke så meget slutdokumentet selv, men de siger, at det var meget i høj grad det, der skete. Det var meget det, der skete også i pauserne med kaffemaskinen, med biskopper og kardinaler og de unge osv. Så hele den her, på moderne dansk kalder man det networking, ikke? På katolsk kalder vi det synodalitet. Det betyder helt det samme. Så der er tre, hvad kan man sige, trin, siger både synoden, men også Pave Frans. Først og fremmest, at vi skal lytte. Derefter, at vi sammen skal reflektere over det, vi har hørt, den virkelighed, vi lever i. Og først da, ja, så kan vi sammen vælge, hvad er det så, vi skal gøre. Hvor ofte er det ikke, vi starter med at vælge og sige, det er det her, jeg gerne vil opnå ved den indsats, jeg gør. Så jeg synes, det er en meget fin måde at tænke på. Christus Vivit er en såkaldt postsynodalsk ekshortation, skrivelse er skrevet til de unge, det skriver han også her. Jeg skriver denne apostolske ekshortation til alle kristne unge, uanset tro og hellighed og kald, men jeg skriver den også til hele Guds folk. Og det kan man også godt se, det er lidt et blandet dokument. Paven citerer meget selvfølgelig det slutdokument, der kom efter synodet, men også af mange af hans egne ord. Så det er sådan lidt med det skrevet til unge, men også det er lidt af. Det kan man også se i sproget. En af de ting, som han understreger meget, er, at ungdomspastoral, altså bekymring for unge, er hele kirkens anliggende. Det er altså ikke noget, man bare kan specialisere og sige, det skal pastoralcenter lave, eller det skal DUK lave, eller det skal kateketerne sørge for. Det er altid hele kirkens anliggende på forskellige måder. Og vi hver især må se, hvad det er, vi er kaldet til at kunne gøre på forskellige måder. Så en af de ting, som man meget ofte hører også, når man taler med rest eller med andre, det er, at det er vigtigt at engagere os i ungdomsarbejdet, fordi de unge er kirkens fremtid. Og det er noget røv, det er de overhovedet ikke. Fordi er de unge ikke kirkens nutid, så vil de heller ikke være kirkens fremtid. Det er i hvert fald rent statistisk, som vi kan se, at hvis de unge ikke er en del i dag, så er det rigtig nok, at nogen kommer igen, når de skal giftes eller skal have børn døbt, men langt største delen gør det. Og det er heller ikke sådan, når de så kommer tilbage og skal have barndåb, at de så lige pludselig bliver de aktive. Nogle få gør, men de taler altså i det mindste tal. Så det, der er vigtigt, er, at de unge ikke er kirkens fremtid, men som paven skriver, er Guds nu. Anvendt igen, kan man sige, udtrykker også, at kirken er den evige unge, fordi kirken er kaldet til evighed, til evigt liv. Kristus er den opstandende, og derfor den evige unge er den evige nutid. Og unge, altså ungdommen, folk, mennesker, der lever i ungdommen, kan hjælpe os til at minde os om vores første kærlighed. Minde os om denne passionerthed, minde os om den kærlighed, som Gud har til os. Så som jeg har sagt her, kirken er sin natur evig ung, og de unges opgave er altså at hjælpe med det at leve denne natur og minde kirken om sin evige kærlighed. Prøv at se, om jeg lige kan finde det. Skriver blandt andet, at unge mennesker kan hjælpe med, at kirken forbliver ung. Her tænker paven ikke sådan aldersmæssigt, men i sin ånd. Ikke? Young people, nu læser jeg på engelsk, det er nemmere her. Young people can offer the church a beauty of youth by renewing her ability to rejoice with new beginnings, to give unreservedly of herself, to be renewed and to set out to even greater accomplishments. Så grundtanken er, at de unge faktisk har noget at byde på. Det er ikke os kun som kirke, der har noget, vi gerne vil i de unge. De unge har også noget at byde på. Derfor siger paven så også, at ungdomsarbejde er altid missionalt. Altså det er altid en mission, altid en evangelisering. Man siger, at der er to former for ungdomsarbejde, og det er måske det, der er lidt nyt i forhold til mange
jeg vil gerne have tilføjet nogle flere former, men nu er det lige de her to, paven siger. Der er den organiserede ungdomsarbejde, det er det, vi kender. Det er menighederne, det er DUK, det er pastoralcenter, det er alt muligt andet, siger. Deres formål er primært at støtte de, som allerede på en eller anden måde er troende. Ikke? Så den har en støttende funktion. Det er ikke så meget at skulle opmuntre til tro, man er til at støtte, skabe vækst i plads for rum for de, som allerede tror. Men samtidig er der også det, han kalder for et folkeligt ungdomsarbejde, et populært ungdomsarbejde. Specielt mange steder i udlandet, så har man jo for eksempel mange af de der store folkelige fester, som har en eller anden religiøs, hvad kan man sige, rod, men hvor man siger, ah, okay, hvor meget er der lige tilbage af det her? Men der er sådan en tone i det, paven siger, det skal man ikke nedvurdere, fordi det her faktisk er et potentiale for at evangelisere. At det her er en måde, hvorpå vi kan tale ind til mennesket, som også har den her religiøse længelse. Og han siger, at det der folkelige ungdomsarbejde, det er i høj grad evangeliserende, at det er, at man skal række ud, og det er i høj grad også unge til unge selv, der skal gøre det. Og det er altså så for de, som ikke tror endnu. To redskaber i al form for arbejde i kirken er selvfølgelig karismaet, forkyndelsen, fællesskabet og tjenesten. Sidste slide. Nogle af de udfordringer, som paven nævner, også i forhold til hvor vi står omkring unge og kirke i dag. Hans yndlingsaversion for meget klerikalisme i kirken, og det finder vi jo. Det finder vi i høj grad også i ungdomsarbejde. Præsterne, der tror, at vi ved bedre, og ved, hvordan det er, og synes, vi har for meget at lave, og kan ikke engagere os. Manglende evne og vilje til at lytte til at engagere sig med de unge. Nogle gange tænker vi også, at det er for kompliceret, det kan vi ikke finde ud af. Og så et af de punkter, som for mig er meget vigtigt, som jeg brænder meget for, det er mangel på uddannelse, såvel af ungdomsledere, men også af gejstlige, for eksempel på præsteseminaren. Jeg blev ungdomspræst. Havde jeg en fin uddannelse, og selvom jeg var vokset op i ungdomsarbejde, så vidste jeg jo ingenting om det. Jeg havde ingen som helst daglig baggrund for det. Og det er noget af det, som Paven siger, det skal vi altså begynde at have, fordi det også er en vigtig ting. Lige nu er der faktisk stort set ikke noget. Der er nogle få steder i Europa, der kan få lidt, men ikke særlig meget. Det var en hurtig gennemgang. Tre kvarterer var det på. Der er sådan nogenlunde. Det er svært, der er meget materiale. Så muligheden er ligesom nu, at I kan byde ind med spørgsmål. Nogle kommentarer, I har til. Så er I hjertelig velkommen.